Hold da kæft. Derovre, nej. Der er mange point der. Vi skal ind der, hvor vi holdt før. Mener du? Ja, så vi skal ind over den der grusvej. Fordi der kan vi køre. Hvorfor vinker du sådan her? Halløj. Jeg tror, vi skal med ind der. Jeg gør altid den her morgenudgang, jeg sidder sammen. Jeg føler det sådan Følg vejen der op mod bumpene. Ja. Og så skal du bare køre Snakker med morgen og kigge på, så kan jeg rigtig busvej den vej. Det er lige nu, Og så Ja. og så ind der. Det er ikke at lave det på. den svinger altid, når han sådan over det hele vejen. Nå, vi skal finde musik til. Det er Mathias. Mathias, han har gang i. Kom nu. Helvede, mand. Så sætter jeg bilen. Sæt udrykning på. Ja. Ellers så ved I fandme ikke, hvor så kommer der bold. Turn it down. Sidder Sofia der? Nej, det er Sofia. Nej, det er Sofia. Der er bare nogle steder herovre, hvor der er nogle bumper. Over ved det der græs, hvor kredsen er går over. Ej, Christen. Kom så fart på, Christen. Christen, fart. Kom så fart på. Alle børn kommer løbende i en hoveddress. Tryk på spil der. Ja, der er fucking mange point der. Ekstra point, hvis I tager lærerne. Ej, ja. Så er kredsen. Ja, Så er der trippelpoint. Lidt svært ikke at nok. skyd bukserne, Christen.